Hej. Normalt så vil jeg bruge plantesække i mit drivhus, men i år vil jeg gøre noget helt andet. Jeg har taget et helt års affald fra haven af, formuldet det, og så har jeg lagt alt muligt sammen fra sidste år af, fra drivhuset af. Og det blev fantastisk. Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg har tænkt mig at gøre. Når der nu ikke er en plantesæk til at dække for de her huller, hvor vi plejer at vande i, hvis det er, så kan man nu tage et papskive og lægge over i hjørnerne. Sådan. Nu er det dækket af, og nu kan jeg bare putte noget jord på. Og som I kan se, så er der lidt af hvert i, og får vi se, hvordan det kommer til at fungere. Jeg kan nok ikke undgå at få forskellige ukrudtsfrø af forskellige slags, men lad os nu se, hvor galt det er. Sådan. Sådan. Yes. Nu har jeg puttet muld i alle kapillærkasserne, og nu skal jeg bare have vand i systemet. Så, nu har jeg fået sat vandet til, og flyderen den begynder at væse. Det er vigtigt at lige at få den spulet ordentligt igennem, sådan så den virker resten af året. Så har jeg fået sat de planter, jeg vil have i mine kapillærkasser, og på overfladen der har jeg lagt en masse blomsterfrø. Så jeg håber, det bliver en flora uden lige. Lad os se, hvordan det ser ud. Hold da op! Ej, der er godt nok kommet meget ukrudt op af muljorden. Men det gode er, at jeg har gødet vandtønden, inden jeg tog afsted. Og alle har fået den næring, de skal have, kan man roligt sige. Nu ser det meget voldsomt ud, men meget af det er koriander og vejbred og en lille smule mælkebøtte. Og indimellem har jeg de her utrolig flotte planter. De giver virkelig godt, kan jeg se. De kan vist godt lide at få selskab af alt det andet her, men det vil jeg prøve at reducere om øjeblik. Tomatplanten er kommet af sig selv. Der er endda 2, så dem lader jeg være, hvor de er. De har desværre ikke fået muligheden for at blive bundet op, men det lader vi dem bare være. De er kommet af sig selv. Det skal de have lov til. Du kunne lide det her lille eksperiment med Homefarm og Aquaducts vandingssystem. Og hvis du selv har nogle idéer, som du har prøvet af, og tænker, det kunne andre godt tænke sig at vide en lille smule mere om, så skriv tråden, så vi alle sammen får glæde af det. Tak på forhånd. God dag.